meget velkommen tilbage til endnu video. Velkommen til endnu en pakkeåbning. I plejer så godt imod dem, så vi prøver selvfølgelig at fortsætte med det. Og tusind tak for støtten her på det seneste. I må meget gerne smide et like der, så vær så smid en kommentar, det vil også super meget pris på. Og hvis I er nye på kanalen, tryk subscribe, fordi det er jo trods alt gratis. Vi går efter de 45.000 subscribers, skal vi ikke bare prøve at gå efter det? Og jeg vil sætte pris på, hvis I nyder content, i hvert fald tryk subscribe. Nok om det. Jeg tænkte, at det var oplagt at lave en video i dag. Jeg optager det på en torsdag, dagen inden Weekend League, det vil sige, I ser den her video, når der Weekend League er startet. Så vi skal selvfølgelig i dag have åbnet Rivals Rolls. Jeg har lavet nogle tospillerpakker, nogle 78 plus pakker ved siden af, så vi har en masse pakker at gå godt med. Og jeg har også kvalet til VL, hvor jeg fik noget rang 3 i noget kval her, som I kan se her, og det giver os trods alt en jumbo guldspiller, to sjældne guldpakker og to lille stjernespillerpakker. Så det er heller ikke helt dumt. Men til Rivals Rolls, dem skal vi selvfølgelig også åbne, og der fik jeg min sand. Jeg er kommet i rang 1, eller hvad det hedder, i Division 2 er jeg altså lige nu og finde, og det går sgu egentlig ret godt, og det er også det, jeg tænker sådan, den her video kunne vi bruge til at være sådan lidt, det er en opvarmning til Foot Champions, lige hvordan feeling er, I kan lige se mit endelige hold, jeg kommer til at gå ind med til VL, fordi jeg lavede en squad-billeder for en uges tid siden, som I nok har set, så nu får jeg lige sådan den sidste update, vi springer over. Vi kan tage den her, som er en Premium Jumbo guldpakke, en 50 guldpakke, sjældent spiller, og to sjældne guldspillerpakker, så jeg ved ikke, det er vel bare en tospillerpakke, er det ikke? Vi kan også tage dem, og der er en tradable selvfølgelig, men jeg er altså all in på tradable. Ja, rang 1, division 2, eller hvad det hedder, er der overhovedet rang sådan tilbage i Rivals, det ved jeg ikke. Men det går egentlig ret godt, altså sådan, jeg håber da i næste uge, at jeg lige kan få rykket mig op i the biggest division. Det kunne også være, at vi så kunne lave endnu en form for pakkeåbning med det selvfølgelig, men der ligger i hvert fald noget lækkert noget herop. Og så er der sådan noget elite her. Det har jeg faktisk ikke engang set. Damn, skal jeg til at try det igen? Wow. Nok om det. Vi skal selvfølgelig hurtigt, fordi vi har faktisk en masse pakker, som I kan se. Vi har 52 pakker oppe i butikken. Mit andet hold ser altså sådan noget ud, det jeg kommer til at gå ind med til VL. Og det er cirka det samme, som vi så til squadbilleder. Den eneste ændring, der er kommet, det er, at Jude Bellingham er røget ind i stedet for hende der pigen, jeg havde inde på midtbanen. Den er meget lav, og jeg sagde jo selv i videoen, at jeg godt kunne bruge lidt mere fysik derinde. Og det har jeg jo så fået i Jude Bellingham. Så det er altså de to, jeg kører med. Ellers så de er, I kan høre meget mere om holdet i min squadbilleder. Eller tjek den ud, den ligger inde på kanalen, og så vil jeg bare slutte af med at sige, at jeg spiller altså lige nu 4-3-2, og det ser altså nogen sådan her ud. Det er bare meget balanceret, jeg kan godt lide at gøre det meget manuelt, de fleste af tingene, så det er egentlig bare det. Der er egentlig ikke så meget mere at sige til det, jeg vil bare sige, at det er mit endelige hold, jeg går ind til den første VL med. Og nu skal vi ikke vente længere, tænker jeg ikke. Jeg vil så også sige, at det her, det er mit endelige hold, måske lidt fordi, at jeg har en transferliste, der er fyldt. Jeg er i gang med lidt trading, og det går faktisk okay med de forskellige ting. Jeg går efter meget sådan lazy buyers, og det har sgu egentlig haft okay succes. Så det er egentlig bare det, jeg fortsætter med. Men som I kan se, vi har listet en masse spillere herover. Der har vi også, vi har en Dzeko, vi har en Diani, som går alene for 100k, Alisson, Tastikken, Modric. Der ligger bare mange ting. Der ligger en masse 84 rated til, når der forhåbentlig kommer noget specielt. Så ligger der også en Saliba, som jeg håber også kommer til at stige heroppe mod VL. Nu åbner folk lige Rort, så der er nok et lille bitte crash, men jeg satser på her mod aften, så håber jeg, at folk de spillerne begynder at stige, og det begynder at blive godt. Vi skal bare i gang. To sjældne guldspillerpakker. Vi har en masse pakker, som sagt. Så vi skal bare åbne. Det bliver en hyggelig video. Det bliver pakkeåbning. I kan lide at se pakker. Jeg kan lide at lave pakker. Så det er jo win-win for alle. Det er ikke win-win for nogen af dem her, fordi de bliver bare kviksolgt. Sådan er det jo. Åbner endnu en igen. I kommer nok ikke til at se alle de her pakker i den her video. Altså det bliver nok lige nogen, der bliver klippet. Men selvfølgelig Rivals Rewards'ne og hvad det hedder, Foot Champs Rewards pakkerne, de er lidt mere anderledes. Dem skal jeg selvfølgelig nok klippe, eller der bliver klippet alle med ind. Men lige præcis dem her, jeg tror jeg lidt, vi tager bare dem, som er gode. Og det kunne måske, det var tæt på, det var her, det var tæt på. Men jeg håber selvfølgelig, at I er klar på VL derude. Jeg satser på i år, og det tænker jeg også lige, at jeg vil komme med en update omkring, at der nok ikke kommer Foot Champs Recap her til start. Men det kan godt være historie, jeg lige føler for det at lave sådan en video. Men ellers, umiddelbart, så er min plan selvfølgelig at streame Foot Champs, men så også at... Hvad får vi her? Okay, jeg tror kraftigt. Eller er det? Er han ikke ret højt rated ham her? Okay, han er godt nok finished. Nej, okay, 84 rated, fair nok. Ellers så er min plan selvfølgelig at streame alt i forhold til VL. Der er linket i beskrivelsen til det. kick.com/baremat. Gå ind og smid follow, så kan I se en masse VL. Men så bare lave nogle form for live highlights. Hvad får vi her? Centerback. For man siger, er det John Stones? Jeg ved ikke om... altså, det er jo også untradable, kan man sige. Men hey, en højt rated
til at ligge i klubben. Jeg klager ikke. Men jeg lavede sådan noget live streaming highlights. Det plejede egentlig også at blive taget ret godt imod. Hvor det måske bare er de sidste 10 kampe eller et eller andet. Det synes jeg i hvert fald selv kunne være ret fedt. Men det kan altid skrive noget kommentar, for hvad I sådan gerne vil se af content. Lige nu er det sådan for det meste pack openings, lidt draft challenges og sådan. Så kommer Foot Champs nu også ind i spil. Men ellers ud over det, så lad mig høre noget kommentar. Vi har selvfølgelig også 2 serier kørende, og jeg håber selvfølgelig I følger med i begge to. Vi har Road to Glory, som går fremragende, som jeg også skal spille Foot Champs på, så vi får, jeg skal spille 40 kampe rundt den her weekend. Men jeg er så klar. Jeg glæder mig til det. Det bliver godt. Vi skal lave et hold over og så videre. Jeg satser på den nye Road to Glory episode nok er ude i weekend. Og så har vi selvfølgelig også Hardcore Draft to Glory, som jeg håber I også ser med på. Den er lidt mere intens, men den har I også taget godt imod. Så igen, altså prøv at starten på FC24 i forhold til, jeg har været inaktiv i 5 måneder, næsten et halvt år, og så bare kommer tilbage, og så, oh please, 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 er det ham? Hvem fanden er det her? Angriber fra... det er ham med tidsmanden. Jeg vil bare sige tak. Altså sådan, igen, jeg ved godt, jeg siger det ret meget pt, men jeg tror ikke, I forstår, hvor meget jeg sådan værdsætter, at jeg har været væk i så lang tid, og så er det som om, I bare sådan har taget imod mig igen med åbne arme og se content og så videre. Det er jeg bare enormt glad for, så det vil jeg bare sige tusind tak for. Og ja, det er så her, hvor vi plejer at kysse. Men det kommer ikke til at ske. Jeg er super... Goddammit, jeg skal altid have det mærkeligt. Jeg tror cirka, jeg lavede 20-25 stykker af de her to-spillerpakker. Og så lavede jeg 25 stykker af den der 78+. Det er fordi, jeg gerne lige vil teste sådan, hvad er egentlig mest worth af de to pakker. Men jeg synes egentlig, vi har haft okay succes med den her to-spillerpakke. Så skal de jo give mig noget godt der, hvor jeg siger det. Jeg vil jo gerne sælge det, EA. Jeg vil gerne sælge det godt. EA vil ikke sælge det godt, fordi det koster ikke points at lave det her. Men ja, hvis jeg har masser af non-rated liggende i klubben, så vil jeg klart anbefale at gøre det her, fordi man får bare mange 84-rated og 85-rated og sådan lidt af hvert til at have liggende i klubben. Og det er sgu ret godt senere end i spillet nogle år, der kommer højere og højere rated SPC's. I stedet for at have 75-rated liggende overalt. Det er en 83+, det er også rigtigt. Dem har jeg også lavet, eller fået i hvert fald. Så lad os se, det gik meget hurtigt det her lige pludselig. Og vi får John Stones igen. Det er løgn. Det er Ja, okay, vi får Greenwood. Ja, super. Akavet. Nedtur en 83+, at vi får en 83-rater. Og så har jeg har endnu en 83+. Det vidste jeg faktisk ikke engang. Nå, lad os se, hvad får vi her? Får vi noget godt? Italien. Offensive midt. Roma. Jeg ved ikke, hvem det er. Skulle det være... Hvad er det, han hedder? Han hedder Pellegrini, selvfølgelig gør han det. Og han er også 83-rated. Oh my god. Og så har jeg en 80+, jeg ikke har åbnet på main account nu. Jeg har åbnet over på Road to Glory, selvfølgelig. Men lad os se, hvad den kan give. Den kan sikkert også give noget godt. Forhåbentlig Portugal. Venstre bak. Er det Cancelo? Cancelo! Det er ikke dumt. Det er ikke dumt. Vores første walkout i den her video. Vi klager ikke 86-rated Cancelo til nok at ligge i klubben. Det er ikke, fordi jeg sådan har direkte planer om at få ham ind på holdet. Det tror jeg ikke, sådan jeg lige kan se. Men igen, 86-rated har jeg liggende til noget godt foder. Det er dejligt. Ikke dumt. Nu kommer vi til nogle af de her 88+. Jeg ved ikke, hvad vi skal have forventninger til dem helt præcis. Så hvis vi får Messi nu, så havde det været ret wild. Okay, det gjorde vi så bare ikke. Er det en walkout? Oplagt 89-rated. 89-rated i en 78+ pakke. Det er ikke dumt. Det er sådan på tredje eller fjerde pakke, at vi så får en walkout, som er 88-rated endda. Ikke dumt. I giver gode tegn i forhold til den der 78+. Jeg tror, når I ser den her video... det er løgn. God fucking damn it, dude. Jeg har ham allerede en trade. Hvorfor fuck? Ja, ved du hvad? Vi kan fikse ham. Fuck ham. Yes. Lad os se. Kan vi... Portugal, er det The Goat? Please give mig nu The Goat. Jeg gider ikke Beto, jeg gider ikke de andre, jeg vil gerne have The Goat. Jeg har ikke fået The Goat endnu, men jeg tør ikke tænke på, hvor mange gange jeg har fået en angriber fra Portugal. Come on, Portugal. England, højrebar, er Trent. Wow, det er inden for 8 pakker eller sådan noget, vi har fået 2 walkouts i den her 78+. Wow. Ja. Jeg klager ikke over Trent. Det var ikke dumt det der. Hvis vi seriøst får endnu en walkout sådan inden for næste 5 pakker eller andet, så er det været... Så de her 88+, de er virkelig worth. Også fordi det kun er 8 guldspillere, du skal bruge her, frem for... Vi får sådan 84 rate her. Du skal kun bruge 8 guldspillere frem for 11 guldspillere, som du skal i 2-spillerpakken. Det er klart, der er selvfølgelig også 2 rare spillere i den. Men hvad får vi her? Frankrig? Angriber? Det kunne have været godt. Det kunne have været Diani, eller hvad fanden hun hedder. It is what it is. Gode tegn dog, stadig. Kom on, cirka 20 pakker tilbage, så vi begynder at nærme os dernede. Nu Croatien. Det er løgn. Er det sender med...
Okay, Kovacic. Det var tæt på. Jeg troede lige, det var en tredje overgang, men det var det ikke. Vi får til gengæld Kovacic her, som er to af Israel, så det var altså ikke sådan super godt. Men ja, yeah, ja, yeah, we take it. 20 pakker tilbage, så vi begynder lige pludselig at nærme os dernede. Lad os se, højre bak for Spanien. Carvajal, 84 rated, tror jeg. Er det ikke 84, eller er det 82 rated? Okay, det var, skal bare glemme, hvad jeg sagde. Nogle gange så troller de med vilje, ja. Yeah. Det er jeg sikker på. Nå. Oj, vi får en road to knockout. Ej, det er løgn. Det er løgn. Brother. Jeg har pakket 4 road to the knockout, og alle 4 har været Bonucci, dude. Fuck af, Bonucci. Jeg har set dig, dude. Men altså, en 88 rated road to knockout har Please ikke sige, jeg har ham jo allerede. Nej, men, okay, Geo. We take it. Det er da sådan 20k, vi alligevel lige fik der, men stadig, oh my god. Hvorfor kan jeg ikke prøve at få nogle andre road to knockout end det der? Nå, lad os se, hvad får vi her? Wow, hvis vi havde fået, hvem er, ja, det må være en kvinde her. Ja, okay, det var der. Hvis vi havde fået legit, hvor mange er vi oppe på nu? 3 walkouts på sådan 10 eller 15 af dem her. De er spicy, dem her. De er spicy. Tyskland, CB, Dortmund, er det Hummels? Nej, Hummels er indenfor, men nu er han ikke. Nej, han er lige gået ud og pakker som indenfor. Goddammit. Gør man, ja, gør man. Spanien, jeg gider ikke Spanien. Jeg gider faktisk ikke bruge tid på Spanien. Spanien, jeg har fået nok af. Jeg var brugt. Endnu walkout? What the fuck, dude? Hvis I når at se den her video inden kl. 3, eller inden kl. 7, by the way, så er I også the real MVP's, fordi så ser I jo min video med det samme. Lav de her 78 plus, fordi at jeg har lige fået, hvad, er det 4 walkout nu, eller andet? Hun er så en tradable igen, så jeg bliver, det er 2 walkouts, jeg er blevet nødt til at kvise, det er altså også lidt, jeg tiller lidt over det, men det er fair nok. Frankrig, sender forward, det har jeg aldrig set før. Ekuku! Nej, er det endnu walkout? Det er endnu walkout. Det er endnu en walkout. Det er 5. walkout. Er det ikke på sådan 20 af dem her 78 plus? Det er jo vanvittigt, dude. Nå, men Kunku, det tager jeg da gerne. Jeg mener heller ikke, jeg har ham i klubben. Der har jeg heller ikke. Så en 86 rated igen til at ligge i klubben for 8 non-rare guldspillere. Det er en god byttehandel, det vil jeg sige. Jeg tror, vi har 3 tilbage af de her 78 plus. Så lad os nyde dem, mens vi kan. Og så fair play for dem. Vi får sender med for Portugal her. Det er endnu en walkout. Det er... Hvad er det, der foregår, dude? Hvad er det, der foregår? Please, prøv at se. Det er derfor, man skal have klokken slået til på FIFA-kanalen. Ikke nok med I subscriber. Slå klokken til. Fordi så kan I lige nå at se den her video. Og så kan I nå at lave de her 78 plus, fordi det er way fedt. Også fordi, når I ser den her video på dagen, så rører der nyt Road to Knockout hold ud. Så det er jo ikke været dumt. Det er, ja, jeg er lidt målløs. Det må være altså i Belgien. Venstre kant. Ja, okay, så gik de ned ad bakken. Men det er også fair nok. Vi kan vitterligt ikke klage. Nå, rest in peace, 78 plus. Good to know you og sådan noget. Kan vi slå godt af. Offensive midt for Tyskland. Dortmund. Jeg tror faktisk det er Reus. 84 rated eller noget andet. Ja, 83 rated. Han er ved at falde lidt af på den. Men det er også fair nok. Han har været der i mange år. Ja, yeah, super. Rest in peace til 78 plus. Oh my god. Noget packlock i dem. Nå, Premium Jumbo guldspiller. Lad os se. Det må være en 15k pakke eller noget der. I don't know. Men lad os se her. England. Højre wing. Hvad får vi? Hvad er det her? Er det Saka? Bro, vent. Nej, det er det sgu da ikke. Oh my god, 87 rated. Endnu walkout. Ja, tak, dude. Og Martinelli også. Wow, og det er tradable, det her jo. Det glemmer jeg alt om. Men ja, okay, han går jo også lige for en 10k stykker. Og Aubameyang. Oh my god. Aubameyang, han hygger sig ned med Marceno. Men wow, okay. Ja, yeah. Bailey, går han ikke stadig for en små? Okay, nej, han er faldet helt af på den færdag. Dude, de her pakker, det er ikke dumt. Det er ikke dumt overhovedet. Endnu Premier Guld spiller pakke. Og det er en road to knockout. Please ikke. Dude. Altså. Kan han please. Fuck af, dude. Det er 5. gang, jeg pakker dig. Jeg kan pakke alle andre. Hvorfor Bonucci? Hvorfor hver gang Bonucci, dude? Ja, det må være en eller anden glitch. Jeg kan ikke pakke nogen andre road to knockout end ham jo. Det kan jeg vidt ikke. Jamen altså, nå. Op på trafflisten med ham jo selvfølgelig. Yes, Bonucci. Helt sikkert road to knockout. Vi skal ikke klage over en road to knockout. Selvfølgelig skal vi ikke det. Det er alligevel en 15-20k, jeg lige får ind der. Stadig, det havde da været lidt mere spændende med en anden en. Nå, lad os se her. Frankrig. CDM. Der er vel ikke nogen gode der. Er det too many, så kunne han godt gå for sådan 8k-ish. Ja, okay. Vi tager en too many. Også fordi det er en af dem, jeg sådan trader med lige at the moment. Så at få ham ind, det klager jeg sgu ikke over. Nå, lille stjerne spiller guld. Det var den, vi også åbnede lige før. Men lad os se, vi får her. Kroatien. Sender med. Real Madrid. City igen. Ah, vi vil gerne lige have walker. Jeg føler ikke, vi har fået nok walkers. You feel me?
Nå, vi har to Sjællands guldpakker tilbage, og så en 50-kub pakke og en Sjællands spiller Elektrum. Vi starter med den her Sjællands spiller Elektrum, fordi det er, der er både guld, sølv og bronze i, hvad jeg lige mener. Lad os se, er det heller her, det er Brozovic, er det ikke? Brozovic kan vi ikke bruge til noget, jo. Og en masse sølvspillere, hold da fast. Nå, ja, ja. Nå, lad os se, Sjællands guld pakke. Come on, yeah. Come on. Do your thing. Do your thing. Spanien. Jeg gider ikke Spanien. Det er Poro. Poro my ass. Nosepacken. Den virker altid. Come on. Det er ikke en road to knockout. Fair nok. Italien. Det er jo mindst lige så whack fucking flag. Med mindre det er... hvad den hedder? Bastoni. Ja, ja, ja. Okay, men han er så ikke walkout. Men jeg håber lidt, at han bare går for en smule. Hvad får vi ellers i parken? Bentancur... Ikke rigtig noget overhovedet. Hvad går han for? Han går ikke for skid. Nå, ja, ja. It is what it is. Jeg har lidt lyst til lige hurtigt. Jeg laver 10 mere af de der 78 plus. Og hvis jeg får noget godt, så kommer det med i videoen. Og hvis jeg ikke får noget godt, så kommer det ikke med i videoen. Bare lige for at se, om heldet var der før. Eller om det bare var sådan lidt... Ja, altså om det var nybegynderheld. Eller om heldet faktisk fortsætter, at de her pakker, de er totalt OP. Hvis de er det, så lav dem. Super. Det her, det er jo lidt akavet, ikke? Den var så god før. Den var så god. Frankrig. Centerback. Hvis vi har slået af med en Saliba. Damn. Men brother, jeg vil stadig sige, de 10 pakker der, de skal ikke gøre jer blind på, hvad der skete lige før. Den pakke garanterer jer workout, så den synes jeg bare, jeg skal lave. Når det så er sagt, så vil jeg sige tak, fordi I gad så med på den her pakkeåbning. Jeg håber selvfølgelig, at den her video, og så må I meget gerne smide like. Hvis I gjorde det, smid gerne en kommentar. Det er også gratis. Det samme med at subscribe, selvfølgelig. Ellers så er I så meget at sige, vi ses selvfølgelig bare i næste video. Peace!